på landet lå der en gammel gård, og inde i den boede der en gammel herremand. Han havde 2 sønner, der var så kloge, at det halve kunne være nok. De ville fri til kongens datter. Det turde de, fordi hun havde sagt til hele landet, at hun ville have en mand, der kunne tale for sig. Jeg får kongedatteren. Jeg får kongedatteren, sagde de begge to. Den ene kunne læse, og han læste alle aviser og bøger i verden. Den anden var god til at regne og matematik og brodere sine sæler. De 2 brødre havde forberedt sig i 8 dage. Og så gav far dem hver en dejlig hest. Ham, der kunne læse alle aviser og alle bøger, fik en sort hest. Ham, der kunne matematik og brodere sine sæler, fik en hvid hest. Og alle tjenestefolkene var nede og sige farvel til de 2 brødre. Da den 3. bror kom frem og sagde, hvor skal I hen i det der pæne tøj der? Vi skal op til prinsessen. Og fri til hende. Og slet ikke hørt om det. De taler om det i hele landet. Hele den? Så må jeg det godt nok også med. Men så lå brødrene af ham. Og Klodsen sagde, far, lad mig også få en hest. Så kan jeg jo ride ind til prinsessen. I får sådan lyst til at gifte mig. Tager hun mig, så tager hun mig. Og tager hun mig ikke, så tager jeg hende alligevel. Men så sagde faderen, hvad er det for noget snak? Dig giver jeg ingen hest. Du er ikke særlig klog. Må jeg ikke få nogen hest? Så tager jeg gedebukken. Det er min egen, og den kan godt bære mig. Og så satte han sig op på gedebukken, nødder sine hæle ind i siden på den, og for afsted hen ad landevejen. Ui, hvor det går. Her kommer jeg. Hvem vil se mig? Sagde Klodsen og sang, så det skringrød. Kommer jeg, la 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 la. Her kommer jeg, ja ja ja. Brødrene red lige så stille foran, og de sagde ikke noget, for de tænkte hele tiden på, hvad de skulle sige til prinsessen. Men så råbte Klodsen, halløj, her kommer jeg. Se, hvad jeg fandt på landevejen. Og så viste han dem en død krav. Ej, Klods. Hvad vil du med den? Den vil jeg give til prinsessen. Ja, gør du det? Og så lå de 2 brødre og red videre. Halløj, her kommer jeg. Se, hvad jeg nu har fundet. Det finder man ikke altid på landevejen. Og brødrene vendte sig om igen og så, hvad det var. Klods! Det er jo en gammel træsko. Skal prinsessen også have den? Det skal hun. Og brødrene lå, og de red, så de kom langt foran. Men så råbte Klods hans igen. Halløj, her er jeg. Nu bliver det bare bedre og bedre. Halløj, det er bare fint det her. Jeg har nu fundet. Det er næsten ikke til at sige. Hvor bliver hun bare glad, hende prinsessen. Det er jo mudder. Det kommer lige fra grøsten af. Ja, det er det. Det er den fineste slags mudder. Man kan næsten ikke holde på den. Og så fyldte Klods lommerne med mudder, og brødrene red alt, hvad de kunne, op til slottet. Og så kom de op til slottet, og der fik frierne nummer og blev sat i rækker så tæt, at de næsten ikke kunne røre armene, for der var mange friere. Og alle hoffolkene så på, når en frier kom hen til prinsessen. Og når en frier ikke tog tale for sig, sagde hun, du er ikke væk. Og snart blev det brødrenes tur. Så kom broren, der kunne læse alle bøger og alle aviser. Og gulvet knirkede, og luftet var af glas. Så han så sig selv på hovedet. Ved hver vindue sad der 3 skrivere. Og en oldemand skrev, hvad der blev sagt. Og det var forfærdeligt varmt.
varmt. Så varmt, at ovnen var helt rød at varme. Goddag, Mia. Og så sagde broren: Godt nok meget varmt herinde. Det er fordi min far steger hanekyllinger. Ja, det gør han. Men det eneste broren kunne svare var Bæh. Og der stod han, for han kunne bare ikke finde på noget andet at sige. Du er ikke væk. Og så måtte broren gå. Og nu kom den anden bror, ham der kunne matematik og brodere sine seler. Goddag, Mia. Det er da forfærdeligt varmt herinde, hva'? Ja, det er fordi, vi steger hanekyllinger i dag. Og det eneste broren kunne sige til det var, Hvad? og alle skriverne skrev det ned, hvad ved hvad. Og prinsessen sagde, Du er ikke væk. og så måtte den anden bror også gå. Nu kom Klods Hans, og han red på gedepunkten lige ind i stuen og sagde, Det er da en glodende hede herinde, mand. Det er fordi, jeg steger hanekyllinger. Det var jo rart. Så kan jeg da få en kravstik med. Ja, det kan det godt. Har du noget at stege den i? Vi har verden eller potte eller pande. Men det har jeg. og så trækker han den gamle træskrue frem og sætter kraven i den. Der er jo til et helt måltid. Men hvor får vi dyppelse fra? Det har jeg i lommen. Jeg har så meget, at jeg kan spilde af det. Og så hældte han lidt mudder op fra lommen. Det kan vi lide. Du kan da svare, og du kan tale for dig. Der vil jeg have til mand. Ved du godt, at alt det, du har sagt, er kommet af avisen? Oldermanden derovre vil skrive det hele ned. Oldermanden er den værste. Og det sagde prinsessen for at gøre ham lidt bange. Alle skriverne blev urolige og tabte blik på gulvet. Nå, det er nok de fine herrer, hva'? Og så vendte Klods Hans sine lommer og kastede mudder i hovedet på oldermanden. Det var fint gjort, Sagde prinsessen. Det kunne jeg ikke have gjort, men jeg skal nok lære det. Og så blev Klods Hans konge, fik en krone og en krone og sad på en trone. Og det har vi lige ud af oldermands avis. Den er ikke til at stole på.